Det her det er videohjælp til, hvordan man afleverer sin studieplan, og hvordan man redigerer sin studieplan, og får den uploadet til et learning. Desuden, hvordan man får oprettet et nyt hold. Jeg bruger det her studieplan. Og logger ind her. Og den her vejledning her, den er lavet til det her nye grafiske design, som It's Learning har fået. Det ser så sådan her ud, når vi kommer ind. Jeg vælger så den her, der hedder e-portfolio. Og så går jeg ind under mapper. Og så vælger jeg så de her forskellige studieplaner her. Jeg kan tage den her, i det her tilfælde er det HTX Christiansbjerg. Og så er det smarte, det er, at man lige kan åbne op her. Trykker på det link her. Så åbner den op i en ny side. Så får jeg HTX Christiansbjergs studieplaner. Så kan jeg så vælge mit fag her. Kom IT. Og der tager jeg så en gammel studieplan. For eksempel den her, der hedder 09XCB. Den kommer så hernede og ligge. Så beder jeg den om at åbne den op. Og så gemmer jeg den på computeren. Så jeg siger gem som. Og så kan jeg så lægge den på skrivebordet for eksempel. Og gemmer den her. Og det kan være, der lige er nogle rettelser her. 09XCB. Og så gemmer jeg den oveni her. Så går jeg tilbage til et learning her. Herinde i den her mappe her. Og så finder jeg så, i stedet for at have alle mine fag, alle fagene, så tager jeg kun dem, som er i Kom IT. Så kan jeg nemt finde den. 09XCB. Den fjerner jeg så hernede. Og så overfører jeg så den nye fil. Vælger filen her. Vælger skrivebordet. Og den var der. Så siger åben. Og så vil jeg overføre fil. Og siger gem. Så har jeg fået lagt en ny plan ind i den her. Hvis jeg nu skal oprette et nyt fag, så siger jeg tilføj. Og det kan så hedde 11. XCB. Og den skal så ind under kategorien Kom IT. Og siger gem. Så hvis jeg går tilbage til den anden mappe, jeg har fået oprettet her, trykker F5 på den, så opdaterer den, og så vil der så komme nederst her, vil der komme et, der hedder 11XCB. Så går jeg ind i det fag her, ind i mappen her, vælger igen Kom IT, vælger 11XCB, og siger overføre fil. Og så skal jeg selvfølgelig lige have rettet i filen. Så hvis det er den samme studieplan, som man bruger igen her, så kan jeg rette det her til 11XCB. Studio 2011. Så kan jeg rette de her forløb her. Jeg siger filer. Jeg siger gem som. Og det er så kom i til A. 11XCB. Sådan her. Og den gemmer jeg. Går tilbage til et learning. Og siger vælg fil. Og så finder jeg den her nye fil her. Skal vi se, hvordan den blev gemt sammen. Gemt sammen. Gemmer den lige her på skrivebordet. Sådan her. Går tilbage til et learning. Og så kom den der. Dobbeltklikker på den og siger overfør fil. Så skal den lige have lov til at overføre filen her. Det er den så godt nu. Så skal jeg lige ned og sige gem.
Og så kan jeg igen se den her under KomIT. Og 11xcb, den er så her, filen. Så det er en hurtig måde lige at få oprettet en studieplan på, eller kopieret den gamle studieplan, så man kan genbruge til et nyt fag.